Hej, i dag skal vi spille et spil, som I sikkert ikke kender, eller nogen af jer kender det. Nogle af jer kender det ikke. Roblox. Jeg prøver lige at finde det på de her. Der var Roblox. Jeg er ret god til Roblox. Jeg har spillet det i nogle par år. Like lige, hvis I synes, at I også godt kan lide Roblox. I kan også bare lade være. Abonner, hvis I kan lide Roblox. Jeg behøver ikke abonnere. Hvornår lukker den? Mobil, dejligt. Klassisk, ja, jeg vil gerne. Jeg vil gerne på det der nummerblok mega. Nummerblok mega. Skal jeg så spille her i dag? Jeg har aldrig spillet det før. Jeg skal lige have til noget. Hej. Jeg sidder bare herinde og spiller lidt. Ja. Ja. Nå, den finder større. Lægger bare ikke. Ja, vi skulle alligevel ikke spille det der spil. Det var lidt kedeligt.
Nu kommer jeg til at prøve noget Chicken Nugget politimandsspil. Jeg kan se, der står Chicken Nugget. Okay, skat. Var det okay at skulle læse sig selv ind, eller var det lidt svært, eller? Det var fint. Ja. Hvis du kan se noget mærkeligt ude i gangen, Det så jeg lige. så kører du ud igen. Nej, kan du ikke fortælle mig, hvad det er? Nej. Thor. Hvad? Jeg er lidt træt. Jamen. Du skal alligevel også lave en test til mig. Ja. Shit, jeg er dårlig. Hey. Det der hopper er umuligt. Hvad skal jeg lede efter derude? Kan du fortælle mig det? Nej, bare en speciel park, der ligger på. En speciel pakke. Eller ikke sådan en park-agtig. Nej. Ja. Må det ikke være til jer for nogle minutter? Okay. Okay. Igen. Er det ikke lidt for tidligt? Så venter vi i 20 minutter. Så vil jeg gerne have mad. Jeg har en, du hører den der podcast, du var med til at lave. Mhm. Skal jeg sætte den på? Ja, om 3 sekunder. Vi ses.